tekniske problemer. Rapper, præsenter dig selv. Mit navn er Apex. Så meget andet end det. Yo, jeg hedder MC Rix. I slår om det. Sten, saks, papir, bedst ud af en. Og I slår på 3. Jo. Okay, vi går i gang. 60 sekunder til Apex. Værsgo. Jo, Richard, hvis du tænker dig om, så ved du det godt. Det er ikke vildt smart for en valros at stå på skateboard. Du kunne ende med at falde og slå dig pænt hårdt. For ikke at snakke om alle andre mennesker i en radius af 15 meter. Tænk, hvis du væltede ind i en skrøbelig teenager, så skulle manden have gips på alle sine lemmer og morfinpiller. Og så er livet som skater ikke så grineren længere, vel, dit fødeko. Og udover det, så kan du kun lave en ollie. Som udgangspunkt, så vil jeg sige, at du skal droppe det. Du burde gå hen og få dig en ny hobby. Ja. Yeah. Du burde skifte dit navn fra Richard til Connie. Køb en lille pony. Nej, fuck det. Bind din mor fast bestræbt rundt om din hals i glædesakse svømmehal og hobby. For hvis I deler samme gener, så kommer du fandme ikke op, Chief. Du er menneskehedens svar på en dobbelt op af cheese. Fucking svin, hvornår stopper du med at spise? For hvis du brugte al den energi, du indtager på at spise riskager, pizzaer, diverse frozen yoghurt, isbær, på at skrive din vers, så havde din rimstil måske kunnet op på topniveauet med Søs Bjerre. Hernede. Tid. 60 sekunder på MC Rix. Værsgo. Jo, Apex, du lyder som gay-sex. Bare pluk med fucking analsex. Ikke for at glemme latex. Jo, ser du den her video, boom, så er din fans væk. Hvad sker der, mand? Jeg kan se det på dit ansigt. Og på det fucking noller, som du har på din halsmæk. Jeg ser din fucking stil kants væk. Du prøver at lyde som en motorteknik. Det er fint nok. Du lyder mere som en fucking bums i fucking skjort og habit. Skal ikke fuck med mig. For det er ikke for sjovt længere. For tjek det. For jo, det er ikke for at være smart at sige det. Jeg er uden for alle rammer, men jeg er stadig inden for din fucking rækkevidde. Det er ikke for at kalde mig selv dansk raps nye vinduespusser, men jeg er oppe på scenen som en gammel ven i nye fucking tusser. Så du skal bare passe på, når du kommer imod MC Rix, for du ved, jeg giver det fucking verbale hip-hop, at det er rin fix. Selvom jeg fucker op i mit eget vers, så ved du, jeg gør det bedst, og du gør det værst. Din stil er fucking latterlig, mens min er pervers. Tid. Jo. Er I klar? Richard, han er så syg en fag, han har været nødsaget til at søge asyl i et bøseskab. Men jo, Narnia har ikke skrevet under på FN's flygtningeaftale, hvilket skulle vise sig at give bagslag bogstaveligt talt, så lad os lige få det på det rene. Er det min rim eller dit intime øjeblik sammen med Aslan-løven, der gør, at du har ondt i røven i dag? Ja, normale mennesker svarer på spørgsmål, men som I kan se, forholder Richard sig stille. Så lad os bare sige, at det måske er en blanding af begge dele. Måske også derfor, der er ingen mand i dette land som, med ører som en elefant, der kan høre, hvad du siger, når du står på en scenekant. Du er god grim. For det er jo ikke kun... Shit, du choker. Øjeblik. Jo, det er jo ikke kun det vokal, der er lav. Alle ved din lodne krop er småt lige på nær din mave. At du er nærmest dværg. Hvis jeg boede på landet i 1800-tallet, så ville jeg ikke engang have dig som min slave. Tiden er lav. Vi har givet den op for Apex. Ja. Anden runde på MC Rix. Værsgo. Du snakker om depression i stedet for rappeland, eller hvad fuck det er, det hedder. Du ved, du kommer ind imod mig, men du ved, jeg lyder alt for fed, og du er alt for noget. Så tjek det. Jeg skal også lige huske min. Jo. Så tjek det. Du var dope en gang måske, eller det skulle man ville tro. Men du ved, at du er den type, der fucking køber tøj i City 2. Du ved, tænker, det her jeg ville bo, slår et telt op og begynder at fucking skrige om ro.
I dine sko er du placeret en dum flab. Perfekt kandidat i statskundskab. Men du ved, du kan ikke fuck med Rix, for du er selv i dit fucking skab. Du ved, hvis du fucker med mig, så ender det altid fucking galt. Og Apex, det lyder som en eller anden kondomfirma. Du ved, du skal... Du ved, jeg vil altid forholde troen i mig. For jeg er en MC for de gamle dage. Jeg er en af de bedste. Men du ved det ikke, fordi du kan ikke fucking læse. Så tjek det, man, du kan ikke læse, for du kan ikke se på din fucking næse. Du ved, du er bare næsvis, imens jeg står her og er den bedste, en af de bedste MC's. Tid. Yeah. 3. runde. Værsgo. Jo. Da Richard var på bakken sammen med resten af mongolfarmen, fik han pres over turpasset, ikke passet rundt om armen. Udover det fik han ikke brugt sit turpas til særlig meget, for enten kunne han ikke komme forbi højdegrænsen, eller så kunne rutsjebanen ikke komme op ad bakken på grund af din fucking vægt. Shit, jeg skulle aldrig have skrevet det her i går, mand. Jo, og det synes resten af hans spasserklik ikke var så fedt, så de fik et spassertrip. De begyndte at lave fuld Breivik på dit spasseransigt. Det er faktisk rigtig trist, for nu er dit ansigt lavet af plastik. Fuck, jeg choker, fuck, det er en tid. Tid! Lav noget op på den her battle! Yeah! Der er en runde tilbage, det må jeg ikke have noget undskyld. Værsgo. Jo, så siger vi tak til de 2 runder med ham, de kalder for Bakili 2. Prøv at være politiske rapper, men bliver aldrig helt lige så god. Så tjek det. For jo, jeg kan ikke huske mit vers. Så lad os gøre det her, for det er ikke tid. For du ved, jeg kan bare fucking blive ved. For jo, du ved det her, det hip-hop, det handler om livet. Det er ikke for sjov, det er ikke noget du kan lege med. Hvis du ikke kan lege, så må du bare tage afsted. Ud herfra, ud for børneteater. Du ved, vi står her, det er bare joke. Kæmpe harmplanter på lageret. Du ved det her er blæret. Vi får det fucking freestyle om det skrevet. Jeg er ligeglad, for du ved, vi skal have rocket det her hus. Vi skal have det her mic i huset. Så du ved, det er sådan vi gør det. Og vi gør det altid vildt beruset. Selvom det her kommer på YouTube eller MySpace eller hvad fuck det hedder, så ved du at MC's de er altid vildt neder, hvis de hater. For du ved, fuck om jeg er fed, når jeg skater. Tid! Så må jeg gerne lave noget navn på den her band. Ja. Hej, hvad er det meningen? Rex og Apex. Apex var sejr og kunne finde ud af rimelig siden, så Apex vandt. Ja, Rex mod Apex. Egentlig en meget spændende battle. Kender ikke rigtig så meget til den battle. Men jeg synes, at Apex kommer ud af faktisk sjovere fra starten. Man kan mærke, at Rex har nogle fede rig, men han får ikke rigtig de punchlines ud af dem, som han måske kunne have fået, hvis hans stage kunne have været lidt federe, lidt mere appellerende til publikum, hvor Apex kan lidt noget at snakke til publikum. Vi choker desværre begge to et par gange, så på den måde står de lige, men jeg synes, at Apex han vinder. Han er mere visuel, han er sjovere, han har en federe kølig attitude, og så havde han nogle linjer med Nadia og FN, der skal skrive under på hans homoseksualitet. Ja, altså, det var super fedt. Det var i hvert fald sjovt. Han kørte under bæltestedet, for han var tyk, men det fungerede. Og jeg synes også, at Rex gør det rigtig fedt, men Apex var det 20% over. Apex mod Rex, der er ikke så meget at sige, som de andre har sagt. Apex drej, Millers Richard, Rex, meget meget som Apex lykkes for ham, tror jeg, har skrevet.